Jeg siger 2. Jeg siger 1. Jeg siger kigger. Far til 4 på hjemmebane. Bamse noget. Nu er de her igen. Hej, Dennis. Hvorfor går du altid rundt med den bamse? Det er Bodil. Vi er venner. Det er for en 13. Har tipsklubben vundet 280.000? Er der nogen af jer, der har set min pung? Din pung? Det kan jeg meget ved, hvad den tyvebande, som er på spil i øjeblikket. Ulovligheder. Så typen hvad har hun lige opdaget det? Vi kan ikke få gevinsten uden at have min pung. Den punkt, du fik stjålet. Så bliver far nødt til at betale. Det er da klart, men det kan jeg da ikke. Vi kan fange tyven og få fars punkt tilbage. God idé, Per. Hvad fanden laver I? De leder efter en forbryder. Det er garanteret ham derovre. Onkel Anders, du kan ellers snakke med ham. Hvad i alverden skal jeg på sige til Martin? Røvhul! Snakker du til mig? Efterårets store familiefilm. Og så ikke, at tyvene kan stikke af. Så skvatter herned, så kommer de aldrig væk igen. Hvad var det? Per, den der fælde, den fjerner du i morgen, ikke? Jo, far. Så klip i hår. De er bare farvet. Synes du ikke, det er flot? Skal vi ikke sige det til politiet? Nej, politiet de står dumme. Ja. En god far ved, hvor ens børn er. Hvor er Per egentlig? Det ved jeg ikke. Jeg ved det heller ikke. Nu kommer jeg! Spørg om brækket! Hvis du flader, så var den her bamse i småtøj. Far til 4 på hjemmebane. Biografpremiere 3. oktober. Per!